Jeg hedder Christian og er 19 år gammel. Jeg er lærling hos Barslund som anlægskonstruktør, og det har jeg været i snart 2 år. Jeg går på en uddannelse, der hedder EUX på EUC i Næstved, og skal være der i 4 år og 1 måned. Det specielle ved min uddannelse er, at den kombinerer den praktiske og den boglige del, og jeg til sidst står med en studenterhue og en svendebrev i hånden. Barslund har valgt mig, fordi de tror på nytænkning og satser på fremtiden. Som struktørlærling hos Barslund lærer jeg blandt andet at lægge fliser, belægning. Jeg lærer at lægge rør i forhold til afvanding. Så lærer jeg at lægge muld ud imellem skråninger og vejkanter, vejsider. Så lærer jeg at køre dumper, køre minigraver, og så lærer jeg lidt af de forskellige køretøjer at kende. Jeg lærer også noget omkring skilteregler i forhold til som skiltevogn. Når vi holder ude i vejsiden, rabatten, og laver muldudlægning for eksempel. Som lærling hos Barslund lærer vi lidt om at planlægge tidsplanen i forhold til vejret, og lidt om de forskellige faggrupper. Det jeg godt kan lide at lave med mit arbejde, det er at lægge sten, lægge fliser, lidt omkring at sætte sit eget præg på hverdagen, på det jeg går og laver ude i marken herude. Det vigtigste for at være en god anlægsinstruktør, det er at være godt motiveret og være villig til at lære. Barslund er et godt sted at være, fordi vi hjælper hinanden og støtter hinanden, og fordi at, man er en del af en stor familie. Det giver en stor arbejdsglæde, og så er man villig til at gå det længere for hinanden og projektet. Det bedste jeg ved, når jeg går hos Barslund, er, at jeg får en masse udfordringer. Jeg kommer rigtig godt ind i tingene og lærer rigtig meget, fordi min praktikperiode er på et helt år. Hos Barslund har vi altid brug for højt motiverede lærlinge. Her hos Barslund lægger vi nemlig vægt på at uddanne en næste generation af dygtige folk. Barslund har et mål om, at over 5% af medarbejdergruppen skal være lærlinger og elever. Skal du være en af os, så ring eller skriv.